Her må jeg se. Hej, skatte. Du er lige så fuld. Du sejler rundt, din mis. Oha. Det var en hård omgang, hvad sker der? Det var en hård omgang. Lille mand. Det er godt, skatte. Klarer det så flot, ikke? Ja. Godt, bedste. Hvad så, mus? Du ser lidt træt ud. Ja. Ui, nu vælter du. Passen. Og hårde tur. Er du træt? Ja, vil du putte lidt?